Velkommen til Kajakbrug Danmark. Jeg vil introducere vores nye ergometer Kajakbrug Sean, hvor man kan få en interaktiv rooplevelse, hvor man kan ro rundt omkring i hele verden. Sean har et rigtig godt catch og giver mulighed for rotation i taget på grund af den stabile aluminiumsramme. Sean er både udstyret med Nelos prop og Nelo sæde, hvilket gør komforten rigtig god. Ligeledes giver det justerbare carbon skaft der mulighed for at indstille den perfekte længde tilpasset til netop dig. Lad os tage et kig på skærmen. Kajakbrug kan tilsluttes Kinomap, hvor man kan ro rundt omkring i hele verden. Her ser I en optagelse fra Københavns Havn. Til venstre kan man se tidligere avatars, der har roet banen, som man kan ro imod. Det er muligt at tilslutte sin iPad via Bluetooth til ergometeret, hvor man kan logge sine data på Gymtracker. Ergometeret er kun 2,10 meter lang og kan stilles på højkant, så det optager meget lidt plads. Der ses fodsparke og den justerbare Nelo-strop. Nelo sæde. Tak fordi I kiggede med.